Tove Ditlevsen. En kvindes frygt. Selve indholdet i det her digt, det starter vi af med, at jeg lige fortæller lidt om den første strofe, som vi har. Det er, eller som der er i digtet. Vi elsker hinanden, og alting er godt. Over dagene råder kun du, men måske vil du elske en kvinde engang, der ikke er født endnu. Det er et meget sigende strofe for resten af digtet, da det taler om den her grundlæggende frygt og den her grundlæggende forskel, der er imellem kønnene, med at Tove Ditlevsen i det her lyriske jeg taler om elskeren eller manden, som der er den, der bestemmer. Og så er det selvfølgelig den kvinde, eller som teksten også hedder, eller digtet også hedder, en kvindelig frygt. Det der med, at manden vil vælge en kvinde, som der ikke engang er født endnu. Det er så sagt det der frygt, og så den store jalousi, som der er. Og i forhold til handlinger, som jeg går igennem den her tekst, det handler meget om de følelser, som hun føler, og hendes tanker, som der er meget velovervejet i forhold til det lyriske digt. De personer, som der er i den, som der er relevante, det er de ukendte unge kvinder, som der er. Det lyriske jeg, og så er der den unge, og så er der elskeren, som der er en mand. Kompositionen i dette digt er rimelig traditionelt, eller det er et meget traditionelt digt. Det er i strofer, der er et fast mønster og vers i hver strofe. Der er enderim ved det, som der er A, B, C, B. Altså der er kun et enderim, et krydsrim i hver strofe. Og det går med den sådan, også en meget traditionel måde, som der hedder, det er en lang sætning, så en kort sætning, så en lang sætning, så en kort sætning. Og så selvfølgelig er det et fast rimeskema. I sproget, det er et meget let sprog at forstå, men det er også lidt gammelt. Jeg synes det er mildt højtideligt, men det er også inden for, at det er et meget velovervejet sprog og et meget velforstået sprog, som der bliver brugt i den. Og det vil jo så selvfølgelig sige, at at den kommer til at føles lidt mere lidt mindre følelsesagtigt, når der er det. Og så er der den her generelle negative grundforståelse igennem sproget. Så er der det vigtigste i den her, den prøver nogle meget relevante billedsprog i 2 af stroferne. Og de 2 strofer læser jeg lige op. Der er mænd, der skal gå af en tankeløs vej og plukke de blomster, der står. Og lykkeligt de der endnu ikke er født, først plukkes om 20 år. Og så den næste, som der er: Ak, næl for min ungdom, der lever i nat, så kort som en sommerfuglsleg, og kys mig og elsk mig, og kast mig så bort mellem blomsternes skov på din vej. Det her er 2, som der taler meget om det billede, og som man får sat i hovedet af at se på de her mænd, som der går af de her tankeløse veje, og plukker blomster, som de synes er pæne, og det sekund de visner, smider de dem væk. Altså igen det der, kast mig så bort mellem blomsternes skov på din vej. Så er der sammenhæng imellem indholdet, kompositionen og de sproglige virkemidler. Selve indholdet og det, som der er emnet, der bliver talt om, er ekstremt følelsesfyldt. Men som sagt, så er det der, hvor det er lidt sjovt, at selve sproget og de sproglige virkemidler virker meget mindre følelsesagtigt, fordi de er lidt mere generelle, og de taler ikke om jeget, de taler om alle kvinderne, som det handler om. Det vil sige, at selve det, som der hedder, at selve digtet får en meget speciel måde at tale om. Det er det der ekstremt følelsesmæssigt, som der er meget traditionelt for Tove Ditlevsen, men hendes sproglige virkemidler er ekstremt lette at forstå, og de er ekstremt hvad jeg vil på en plan kalde kolde. Selvom de ikke har de kolde toner, som vi taler om, så er det på en eller anden måde meget lidt følelsesmæssigt. Og det er jo også det, som der er i forhold til, at menneskeheden bliver taget lidt ud af digtet, og til gengæld så er man overhovedet ikke i tvivl om, hvad selve digtet taler om og betyder for personen. Så er der fortolkning. Altså selve temaet, det der hovedemnet, det er jo altså jalousi og alder, hvordan det er relevant for kvinder.
det er, som sagt en forståelse af alle kvinders følelser, men som der bliver taget ud fra et perspektiv, som der er den her ene kvinde, altså det lyriske jeg. Efter digtet, altså så synes jeg, at man sådan begynder at, altså det billede jeg fik ind, var, at man forstod den frygt, som nogle kvinder har, som der jo selvfølgelig er efter navnet i teksten, som der er den der frygt for at bare blive smidt væk. Og det er jo også en af de første, eller det er en af de måder, hvor man begynder at tale om en problematik. Det er jo selvfølgelig ved at sige, at der er en problematik her. Så digtet er jo meget relevant i forhold til, at det er noget, hvor at Tove Ditlevsen taler om problematikken med, at det bare er mændene, der bestemmer. Jeg synes også, at det sidste digt er ekstremt relevant, fordi det giver meget stærkt indblik inden for, hendes forståelse af det. Så, jeg har elsket en mand med et hjerte som dit, derfor ved jeg lidt mere end du, og jeg skælver af angst for den kvindes magt, der ikke er født endnu. Det er det, som der også taler meget inden for, at det er ikke noget, som kvinden kan bestemme, men det er noget, som mændene bestemmer over det. Og det er noget, som der er at på en eller anden plan en naturlov, som der er for de her kvinder. At når de bliver ældre, så bliver de mindre interessante, og de har ikke den her magt over mændene. Og det er også en meget sjov og på en måde meget provokerende måde, som der bliver skrevet om i forhold til mændene. De bliver kaldt tankeløse, de bliver sagt, at de bare går en eller anden vej, men det er også det med, at de bestemmer. Og så er det jo så, som der bliver sagt i det sidste her strofe, at jeg ved mere end du. Og jeg skælver på grund af, at den næste kvinde, som der får den her ekstreme, magt over mændene i forhold til at kunne gøre dem blinde og overtale dem til at blive indsmiret eller fanget af den her kvinde. Så er der perspektivering og sætte det i perspektiv i forhold til samtiden. Den blev udgivet i 1939, og det er jo ekstremt relevant, da det er i den periode kvinderne er i gang med at få deres rettigheder. Og tendensen i det tidspunkt er, at nu kvinder er i gang med at få mere individualitet, og det er jo også derfor, den her tekst er så er vigtig på nogle planer, eller det her digt er vigtigt på nogle planer, fordi at Tove Ditlevsen er jo også en af de her unge kvindelige digter, som der får lov til at være reelle digter, som en af de, måske ikke den første bølge, men en af de meget tidlige bølger af kvindelige digter. Så at hun bruger sit digt til at tale om, tale om problematikker, som der højst sandsynligt ikke var optaget eller talt om på det tidspunkt, er ekstremt relevant for digtet. Og det er jo også det, som man kan se i hendes ekstreme følelser, som der bliver vist igennem det. Jeg har ikke læst forfærdelig mange digt, som jeg kunne perspektivere i forhold til Tove Ditlevsen af samtiden, men jeg tog et digt, som der er blevet skrevet i 2021, som jeg har læst, som der hedder Kampen vi stadig kæmper af Leonora Williams. Det er et modernistisk digt, og på mange planer er det meget anderledes end hvordan Tove Ditlevsen skriver, fordi der er man ikke i tvivl om, at det handler om sammenholdet. Det handler om alle kvinder, de kæmper sammen, og det vil jeg lige læse et lille strofe fra, som der er: vi lærte at være tavse dukker i en tid, hvor vi ikke måtte krukke og kun skulle slukke for de stærke stemmer, der stadigvæk brænder i os, men vi er som bølger på havet. Det er jo hvor der bliver talt om den samme problematik, hvor det er, at manden bestemmer over kvinden, men nu er det blevet, at kvinderne stadig skal kæmpe for det, fordi at selvfølgelig i den tid, som der var med Tove Ditlevsen, har de jo kæmpet kvindernes rettigheder ekstremt meget ind i det. Ja.